Min klasse samler alt det praktiske for dig som forælder et sted. Den giver dig overblik i en travl hverdag og styrker klassefællesskabet både blandt børnene og jer som forældre. Her er en kort guide til at komme i gang. På kalenderikonet nede i venstre hjørne finder du klassens aktiviteter. For at invitere til en aktivitet i klassen, klikker du på det grønne plus oppe i højre hjørne. Du kan nu vælge dit eget billede og eventuelt vedhæfte din egen invitation. Skriv hvor og hvornår fødselsdagen afholdes, samt hvilke børn du ønsker at invitere. Klik på tilmeld for at tilmelde dit eget barn, og du kan eventuelt tilføje aktiviteten til din egen kalender. Du kan finde alle klassens aktiviteter samlet her, og hvis du klikker på aktiviteten, kan du se, hvor mange der er inviteret og hvem der har til at afmelde sig. Ved siden af aktiviteterne finder du nemt klasselisten, hvor du kan finde informationer om forældrene, og du kan nemt se, hvem der er klassens kontaktforældre. De er markeret med et lille sort ikon. Hernede finder du klassens fotoalbum, hvor I kan dele klassens billeder fra fødselsdage og andre begivenheder. Alle forældre kan nemt oprette et album og tilføje billeder til albummet. Nede i højre hjørne finder du vores chatfunktion, hvor du kan skrive til klassens forældre. Du kan også starte en chat fra en af klassens aktiviteter ved at klikke på den lille blå taleboble. Så kan du nemt skrive til alle de inviterede. Oppe i højre hjørne, hvor du også finder notifikationerne, ligger vores menu. Her kan du blandt andet tilgå din egen og dit barns profil. Derudover finder du klassekassen, legegrupper, tavlen og klassens dokumenter. I klassens dokumenter kan I have jeres klasseregler, referater eller andre vigtige dokumenter liggende. Ved at klikke på tavlen kan du oprette lister, som fungerer ved at tilføje forskellige valgmuligheder. Så kan klassens forældre melde sig på. Listerne kan eksempelvis bruges til fælles morgenmad, gaveønsker eller andre indsamlinger. For at oprette en liste til kørsel til fødselsdag, tilføjer du eksempelvis 4 pladser, hvorefter du lader de andre forældre byde ind på en plads til deres barn i bilen. Her på forsiden finder du et samlet overblik over klassens kommende aktiviteter og diverse lister, hvilket gør forsiden til en nem og overskuelig måde at bevare overblikket. Vi ønsker jer en god opstart af min klasse. I kan altid kontakte os på vores mail eller telefonnummer, hvis I har spørgsmål.